Et skrivebord designet til et dansk kontor kan være helt umuligt at afsætte i for eksempel Sydeuropa. Årsagen får I her i et nyt afsnit af Fast Arbejde. I aften besøger vi møbelproducenten Dencon i Skive. Programmet Fast Arbejde præsenteres i samarbejde med Vestjylland Forsikring. Hos Dencon i Skive er der produceret kontormøbler i næsten 50 år. Kontormøbler, det er lidt over sådan i luksusværdierne. Der kan man godt lige vente en omgang. Så vi må som regel vente lidt længere på opsvingen end andre. Lamineringsmaskinen er den, der sætter det hele i gang. Der er kun den ene her maskine her, der gør de plader her. Men vi er altså 2-3 mand. Der er en på aftenhold, der kan køre også. Du vil gerne være lidt foran hele tiden, jo. Altså, så... Men større reparation af det, så begynder at knive. Længere ned ad gaden bliver pladerne forarbejdet. Den kører kanter på og runder og det hele. Hvad hører der med til sådan en uddannelse, som du er igennem nu? Jamen der skulle jeg jo kunne stå ved CNC-maskiner og de forskellige maskiner, som vi har her på fabrikken og andre steder. Når Bent han har kørt pladerne ned ved finerpresseren, så er næste stop det er enten Maskingaden eller herovre ved CNC'erne. Og jeg kan se, at de bliver skåret igennem, men det er vel ikke det eneste, der skal ske? Nej, det program, vi lige har kørt, er opskæringsprogram. Fordi at for at optimere, så får vi 3 stykker ud af pladen, når vi skærer op med klingen, i stedet for at vi smider en hel masse væk. Dencon producerer udelukkende til det skandinaviske marked. Det kan man måske undre sig over, men samfundet afspejler sig i høj grad netop i kontormøbler. Det oplever vi lige snart vi kører syd for grænsen. Der er det nogle helt andre vilkår. Vores produkt er for billige og har for ringe kvalitet til chefen, men er for eksklusiv til medarbejderne. Så det falder naturligt at sælge i Skandinavien, hvorimod det er meget svært at eksportere ud over Skandinavien. Dencon er en overlevende afdeling af det tidligere Denka. Virksomheden ønskede at sælge deres afdelinger fra, og tilbuddet landede hos Henrik Feldt, der på den måde blev den nye indehaver. Det er sjældent, man får tilbudt at købe noget, hvor man kender tingene til bunds. Det er vel en unik chance, så jeg er jo ikke så meget i tvivl om, at jeg gerne vil. Det er jo kun et spørgsmål om at skaffe finansiering. Dencon har apropos magtdistance lavet selvstyrende grupper i produktionen. Det betyder, at alt, hvad der hedder mellemleder, er barberet væk. Det er udmærket. Det føler, man får lidt mere ansvar og sådan lidt mere selvbestemmende. Og man er ikke bare direkte kulig. Og det er en stor fornøjelse. Vi har uddelegeret disponering og planlægning med stor succes. De gør det faktisk bedre, end vi gjorde før. Så det synes jeg er en fornøjelse at se. Det er en dejlig ting, for du kan jo selv planlægge din hverdag også. Og selvfølgelig i samarbejde med dine kolleger. Så det er okay. Du har et ansvar for hver produkt. Du sætter jo dine initialer på, eller labels på, som de kalder det, så kan de se, at det er dig, der har lavet skabet, ikke? Alle emner kommer gennem UV-anlægget for at blive overfladebehandlet. Det er ultraviolette stråler, der får ligesom sollys, når du ligger ved stranden og soler dig. Så er det også noget, der går ind og præger det lak, du lægger på, så det sker faktisk sådan en eksplosion, så det er tørre og hærder med det samme. Det, der foregår, det er jo, at bordpladerne de bliver kantsprøjtet. Hvordan er det at stå inde i den kabine der? Det er ganske udmærket. Altså, du står der i shorts og... Jamen, det er jo... Synes du ikke selv, det er varmt herinde i dag? Nej, vi har altså det... Nu arbejder vi jo så også, så vi arbejder til varmen jo. Ja. Dencon arbejder med 2 designserier, Delta og Kalma. Selve designet køber de udefra. Vi er ikke formgiver som sådan, og vi har heller ikke opgaver til at fastansætte en arkitekt. Så vi indgår i samarbejde med nogle udvalgte arkitekter, som så formgiver for os, og vi stiller selvfølgelig en opgave, og så løser de den
og får royalty-betaling. Og det synes jeg egentlig er et ideelt samarbejdsgrundlag for os. Endelig når vi til mellemlageret med det 150 meter lange montagebånd. Det er her emnerne samles, når ordrene indløber. Jamen, vi er ved at lave 10 ens reoler her, som vi gerne skulle have sendt ud på lager, når de bliver færdige. Vi pakker kun på ordre, så vi har vores paksal, du står lige ved dem der, som vi pakker efter. Så. Hvordan er det at arbejde på den måde her? Det er dejligt, simpelthen. Montørerne kan samle der, hvor vejen til lageret er kortest. Jeg monterer og skubber ind lige nu, så det kommer ud på forsendelsen. Så de er færdige, når du skubber, eller? Når de kommer ind på midten, ja, så kører de ud til forsendelsen her om lidt, og så bliver de pakket ind derude. Var I så aldrig tør for en bestemt hylde, eller? Det gør vi lige nøjagtigt nu, faktisk. Hvad gør I så? Så ringer vi efter en, der... vi skulle så have ringet lidt før, men så de har været her til tiden. Men, så det kan ske? Det kan ske, at man lige... Så går der 5 minutter, så er vi klar igen. Herude der har vi alle de indkøbte varer, indkøbte dele, pap og skuffedele og metaldele. Er der en opskrift på det, eller er det bare lige et lidt større køkkenskab, du har her, end du har derhjemme? Ja, det er sådan set lidt større. Der er bare lidt andre holdbarhedsdatoer på det, end det her i køkkenskabet. Længere nede af rullebåndet bliver skuffeelementerne samlet. Nogle af dem med en betonklods på bagsiden. Det er fordi skuffekassetter, hvis det er sådan, du trækker en arkivskuffe ud, godt med at fylde op med hængemapperammer, så kan den jo vippe, fordi den står jo på hjul. Så der putter vi sådan en der i, så undgår den at vippe. Det er simpelthen modvægt? Modvægt, ja. Det vi kalder en kontravægt. Hvad er det, du laver her? Jamen, vi samler benpakkerne her, ikke? Også monterer det hele og efter ordre, hvor de skal hen og sådan noget. Hvad angår kontormøbler, så synes Henrik Feldt, at virksomheden har en fordel. De kan se tendenserne an, inden de kommer med nye design. Vi kan sidde og kigge tendenserne lidt ud og se, om de nu holder ved. Så vi er lidt privilegerede. Vi kan kigge ind i fremtiden ved at kigge ind i køkken- og boligbranchen. I kan lægge jer lidt i slipstrømmen. Vi kan lægge os i slipstrømmen, ja. Dencon har netop landet sin største ordre nogensinde. Virksomheden skal levere kontormøbler til 650 arbejdspladser hos en stor kunde i Norge.